pigen. Kom fra Nørre Sundby. Jamen, du kan den der, ikke? Jamen, jeg var op. Jeg var så ikke helt op på broen, næsten. Ja. Tilbage, men der er også kommet hele vejen ned den sidste vej, fordi at viaduktbroen er lukket, og så har de sat vejarbejde op med det hele, ikke også? Det er fedt. Ja. Jeg nærmer. Hov.